Velkommen og velkommen til en video. I dag er det slime-dag, hvor vi skal vise jer, hvordan man gør slim gode, når de er hårde og dårlige. Så i dag så har vi taget en grøn, som der så sådan her ud. Så gør A few moments later. vi en rigtig god, sådan her nu. Den er rigtig god. Og vi har også lavet, jeg har også lavet sådan en her lyserød, har jeg også lavet, som Valentina godt kunne lide. Så ja. Hun elsker den. Så jeg havde lavet sådan en her lyserød en, har jeg også lavet. Den Anyways. Valentina lavet. Og ja. Så den her lyserød så ud sådan her før, men så blev den til sådan her. Så ja. Vi skal gøre det med blå slim i dag, på grund af de begge to dårlige, så ja. Vi starter med at bruge noget creme og så noget skum. Sådan noget slimskum og slimcreme. Så vi putter bare creme. Meget. Ja. Se. Men det er ikke så meget. Det er også godt for slim. Se, de her de er rigtig hårde. Ja. Så vi skal gøre dem meget bløde og gode. Se, min begynder. Hendes har været hvid før, og så kom jeg, og så farvede den blå, fordi jeg mistede mange af mine blå, på grund af, at de blev modne. Ja, jeg havde også lilla, men de har jeg smidt alle sammen ud, på grund af alle blev gamle og modne. Sådan de bliver gamle. Jeg kan faktisk godt lide det her. Undskyld. Okay. Du er lige ved at spille. Vi putter os her. Så vi kommer bare til at lege med slim i dag, og så bagefter så kommer vi til at spraye sådan noget slimspray. Men ja. Sådan her, I kan gøre slimen rigtig gode, hvis I gør sådan her. Men I skal putte creme, det hjælper rigtig meget. Men I skal huske at gøre sådan her, så creme kommer ind i boblerne. Så kan I lave bobler. Skal I høre? Så I skal også gøre det sådan grundigt her. Se, den er blevet rigtig god nu. Min er blevet sådan en light blue. Ja. Det hendes var også hvid. Den er klar. Ej, det er så meget creme, den er sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal putte. Jeg skal bruge. Men ikke så meget. Det er meget creme, meget lidt. Nu har jeg kommet til at få for meget creme ind i slimen. Så det er fint, ja. Så det er sådan meget godt her. Og igen. Og det er rigtig activated nu. Ja. Godt. Den her slim, den er blevet meget god nu. Så har jeg lavet min blå slim. Og nu har jeg lavet min hvide slim, der blev til blå. Jamen, den skal grundigt. Ja. Der er bobler, hvis I altid kan putte den sådan her, så kan I altid gøre sådan det her. er godt. Pas på. Ja. Så ja. I dag Og lige så er der stadig noget hvid tilbage her, og det er creme, det er creme. Nu skal jeg lave den her grøn. Den er så... Bomba clot. Det er nok. Oh my god, du var lige ved at spille nu, det er så glat. Og det er så, man laver perfekt slim. Ja, det siger kan faktisk... se, nu er de meget gode og bløde, end de var før. Ja, de var helt hårde. Ja, fordi det er ligesom vand. Er de der ved med vores blå nu? Ja, den skal vi bare lægge i kassen igen. Den er faktisk meget blå nu. Hvorfor? Den er helt glidelig. Hvad sker der, hvis jeg putter den i en rund kreds? Og så falder den? Ja. Den glider. Så er jeg færdig. Det glider bare automatisk. Og på mine hænder sådan. Så glatte. Alisa, er du sikker til, om det her er den her også? Jeg ved ikke, hvad den... Det er til proppen. Det må du lade den ved siden af. Undskyld. Det var den her, der var under det der. Godt. Alisa, giv mig lige nogle grapes. Ja, jeg kan ikke, Valentina. Jeg holder slim. Hvorfor kan den ikke komme ind? Fordi du ikke er stærk nok. Jeg er stærkere end dig. Hvad sagde du lige?
Jeg går. Eller sjov. Kom, se, jeg skal nok vise dig det. Hvorfor kan jeg ikke gøre det her? Okay, lige meget. We can borrow some flowers. Lad mig se. Hvorfor? Nå. Den har købt den fra Matas. Det er min mor. Nå. Se her, nu skal jeg vise jer, hvordan jeg skriver. Nej, du skal ikke vise noget. Ellers så skal jeg... Du vil gerne skide min dumt. Ikke skide mig. Okay, nu er vi tilbage. Det tog lang tid. Jeg er ikke tyk. Jeg siger ikke tyk. Hun kan ikke engang huske den her. Hun er sådan her. Det er sådan der, man skal gøre. Pas på, jeg ikke rammer dine øjne. Nå. Videre til slim. Put øjne. Her. De her slim. Hallo. Okay. Vi har bare ikke lavet de her to. Jeg skal putte creme på den her. Det sidder du. Den er ligesom gel. Vi taler på samme tid. Jinx! Jinx! Nej, jeg sagde det først, så du kan ikke snakke. Valentina. Jinx! Nej, Jeg kan gå i split. Så har du vist det. Hvordan skal jeg det, når du er i vejen? Men vi vidste det lige bagefter, fordi vi skal lige rode alt det her op først. Hvorfor? Fordi vi skal lige gøre den her slim god. Oh my god! What is that? Nej. Du må ikke lave den. Du kan godt lide den. Du må få den. Det var før jeg sagde nej. Hvor du gad ikke. Fordi du ikke gad til den derfor. Jeg tabte min kæmpe lille tand. Alisa, jeg lyver ikke. Du kan selv se. Må jeg se? Din tand. Bare Se. vindbror. Nej. Jeg skal ikke gøre det. Nej. Okay, nu er vi færdige med... Okay, så inden vi bliver færdige... Vil lige være, Valentina. Så ja, nu har vi gjort alle slimene gode. Vi har også en guld her, men den er rigtig god, så den går ikke bare. Så ja, det har været for videoen i dag. Valentina vil lige vise jer at gå i split. Au, Alisa, skab! Se her, nu skal jeg vise jer det. Man kan ikke se mig, man kan kun se den. Se. Nej, vent. Man kan kun se din hånd. Aliso. Se, men... Så kan vi lige se det. Vi kan ikke se det, men der var en lille smid, og ikke den i sal. Altså kommer jeg, og så laver jeg en bro. Det er ikke så, jeg går i brug. Måske jeg holde op. Ja, det er fordi, jeg ikke gør det på et tidspunkt. Hold op. Så kan du gå i spil. Vi vil vise jer et rigtig sejt trick. Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Nej, ikke sådan, Alisa. Au, det flyder så fast. Nå. Vi vil gerne sige noget. Tak for i dag. Det var slime, det var lidt fjolledag med Valentina. Ja. Ja, det var bare det for i dag. Og tak for at I så med. Vi ses.